Og det er hver dag, at I skal like alle mine film ude på YouTube i juletiden. Også nytårsaften og påske og fastelavn. Helt op på 10.000 like, så vil jeg blive rigtig glad. Så er det bare med om at få det gjort i en vis fart. Og med det samme. Når I har tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Og I har masser af tid til det. Sådan der. Det får man rigtig meget. Også når I ser julekalender, må I også like alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare, så I ved det. Det er meget vigtigt, at I husker at gøre det hver dag.